Jeg hedder Masoud Al-Khalil. Jeg kommer fra Syrien. Jeg er 27 år gammel. Det er arabisk kaffe. Jeg tror, at jeg synes, nogle dansk mennesker, de har samme orientalisme om flytning, for eksempel. Vi er samme boer mellem to kulturer. Så vi tager noget fra mellemøstlig kultur, og vi tager noget fra dansk kultur. Og jeg synes, det er lidt svært at forstå begge to. Jeg har prøvet mange gange at få dansk venner, men det var lidt svært. Men jeg har en dansk familie, jeg er meget glad med dem. De har hjulpet mig mange gange. Anders har hjulpet mig at lære dansk. Vi læste bøger sammen. Jeg har kendt dansk kultur over dem. Det er VUC Lyngby, hvor jeg skal starte på uddannelse her. Og jeg skal tage dansk og engelsk og matematik og fysik. Og så bagefter jeg tænker at starte på universitetet. Så let's go to training i fitness. Soha, jeg skal besøge Anders og Line, og det er jeg min dansk familie. Jeg har kendt dem i næsten 6 år. Hej, hej. Hej. Hvad er det godt? Det går dejligt. Hvad med dig? Det går fint. Kom, kom. Godt. Mange tak. Dejligt at se dig. Sådan der. Altså, alle folk siger, man kan ikke bo i Danmark uden at svømme, fordi der er vand over det hele. Ja. Det er nemmere i Syrien. Of course. Det er fordi, jeg bor i byen, det er ikke tæt på vand. Og pludselig, jeg bor på lang tid i Landsby. Det er lidt problemer, jeg har ikke brugt. Eller vi svømmer i samme ikke på dybste. Hvordan vi kan på dansk? Ja, bare lavvand. Ja, præcis. I vores land er jeg har krig, og pludselig vi er her ikke kun for at sidde. Vi arbejder, vi læser. Vi er aktive mennesker i jeres samfund. Ikke som nogle nyheder siger. Ja. Og vi prøver at vi gør det bedst, vi kan.